jeg bare holde den, eller hvad? Ja, lige nu. Vi tager til lyden af det her. Ja, bare sæt en sang på. Skal vi ikke sætte noget? Jeg tror også, at der er mange, der bliver sådan chokeret over det. Du spørger hende der kommer nu. Hende der, i den der. Hvad? Spørg hende der. Hvem er det? Hende der. Hende der. Kom da, mand. Hun skal. Jeg kigger sådan så meget på os. Hallo, kan vi ikke lige sætte den lige op? Jo. Nej, det var meget let. Den passer præcis, jo. Er den, jeg ved ikke, om den rammer overhovedet. Ja, den rammer lidt. Jo, det er fint nok. Rammer den lidt? Jo, den... Lige. Altså, var det sådan meget chokeret? Nej, jeg kan godt have. Altså, det gør man. Og kigger der lige en gang. Ja, ja. Det er godt, så. Tak. Sur. Kælling. Du kan bare høre det deroppe. Nummer 5. Hvad skal være loyal? Royal. Nu kommer der fandme en bil. Loyal. Hallo, der kommer en bil. Hey, lad nu. Der kommer en bil. Flyt dig. Kom, de kommer.